den her video vil jeg vise, hvordan man monterer en load monitor på et altefyr. Som man kan se, så er der en kerne, som ledningen skal gå ind igennem. Og der skal den så måle strømmen, der går igennem vognen. Så er der et langt kabel, hvis nu er strømboksen er et andet sted i forhold til fyret. Man skal montere den på tilgangssiden af HPFI'en, og så skal den ned og monteres på altefyret inde i boksen. Det vil jeg komme nærmere ind på. I vores vogn, der er det inde i bagskabet. Der kan man se, der har vi fyret. Jeg har lige demonteret nogle plader. Det er et LD3030 kompakt. Jeg har lige fjernet en plade, der ligger her. Og som man kan se, så er strømboksen på endevæggen. Og den skal man så starte med at fjerne. Det vil vi lige gøre her. Som man kan se, så har vi sat en kerne der, som ligesom kan måle strømmen, som kommer ind i vognen. Den sidder på tilgangssiden af HPFI'et. Forstået på den måde, at den måler så, hvad der kommer ind af ampere. Og så skruer den så ned, afhængig af, hvis man tænder en elkedel, eller en kaffemaskine, eller noget andet. Konens hårdtør. Så skruer den ned for altefyret, sådan så man ikke springer sikringerne. Så inde i displayet, så kan man indstille systemet til den strømværdi, man har på pladsen. Om det er 10 ampere, eller om det er 6 ampere. Så kan man stille det. Det vil jeg komme nærmere ind på. Men den skal i hvert fald monteres på tilgangssiden af HPFI'en, og så på nulledningen. Og når så den skal monteres på fyret, nu vil jeg lige montere denne her igen. Løfter man lige der. Når så den skal monteres inde i fyret, så skal den monteres på de ledninger der. Det er så den hvide der. Jeg kan se hernede, der står load monitor. Så går vi lige igen. Så kan man gå ind i menuen, og så gå ind i Service Information, og så kan man se, at den bruger 1,34 ampere nu. Det er fordi vi lige har tændt køleskabet. Hvis du så trykker tilbage, og så trykker på energi, så kan man se, at herinde kan man så stille load monitoren til den effekt, man nu har. Vi har som regel 10 ampere til rådighed, så det vælger vi at stille den på. Det er et LD3030 fyr. Tak fordi du så med. Husk at trykke på abonner og smid gerne en kommentar. Husk at følg, like og abonner. Vi er på Instagram, Facebook,
YouTube, Twitter, og så har vi også bloggen. Husk at læse med.